Men der rører mig 1-0, vinder vi i dag her. Prøv at sætte på den her kamp. Nå, hårdt. Det er ikke meget, vi ser bolden på egen fødder. Så ja, vi står sindssygt godt imod. Vi forsvarer vanvittigt godt. Det er ikke mange chancer, jeg kan tælle, de har. Men samtidig så skal vi også blive bedre på bolden. Vi scorer 1-0 efter, og jeg tror, jeg hørte, de sagde 40 sekunder. Så stiller vi os lidt ned derefter, så bliver det en lang kamp. Hvordan nu scorede du dit første mål for Randers FC her? Det er allerede efter 40 sekunder, så man siger jo, man skal være klar fra start. Det var vi i dag, og det var du i særdeleshed også. Hvordan var følelsen af at få lavet det mål for Randers FC for første gang? Det er en sindssyg forløsning. Jeg har set frem til den her kamp, og jeg tror, den betød lidt ekstra for mig i forhold til de andre gutter inde på banen. Så jeg havde noget at skulle bevise, og det må man sige, jeg fik gjort. Prøv at sætte på fansen nede, fordi vi står jo efter kampen, og du bliver op på 2-3 gange, tror jeg, der er dernede. Du bliver også valgt til kampen og spiller af fansen. Så lige et ord på det. Ja, det er sindssygt dejligt. Jeg har noget selvtillid, der skal bygges op igen, og både Thomas og fansene, de har taget rigtig godt imod mig, så ja, det er sindssygt dejligt at også kunne være med til at give lidt tilbage, når der bliver vist lidt tillid til mig, at man så kan give lidt den anden vej. Det er perfekt. Nu har der været masser af spilletid de første par kampe til dig her med 2 gange fuldtid, mener jeg det er. Er det rart også at få 90 minutter i benene endnu en gang i dag? Ja, det kan være, at jeg måske kun havde luft til 75, men ja, det er spilminutter, jeg har brug for, som jeg har hunges efter. Så det er sindssygt dejligt at få lov til at være med og få lov til at slås lidt i de sidste afgørende minutter også. Det er helt perfekt. Nu så jeg, da du scorede mål, der viste skærmen op, at du havde et ekstra stort smil på i dag. Var det på grund af den tidligere arbejdsgiver i Odense? Ja, det er klart, at sådan et mål her, det betyder lidt ekstra i forhold til så mange andre. Man havde noget at skulle bevise. Og det jeg synes jeg selv, jeg fik gjort i dag, selvom spillet måske ikke var så prangende, så fik jeg taget fra i nærkommende og få scoret et mål, og ja, vi vinder 1-0.